tut pingol tidak nuki semik asal fizak pa. Wangan itu, nunat tap pingol tidak awet ini sahalu, ini unis sah pingol tidak. Wangan Alex, silami anak sana pingol sana nurna. Mengenai yang aku put, ayo kau tegas nau semut menyusut tingkat apa? Isu tu esako sih mengenai nama tay. Ayo kau kemasusut nama isu put. Martin Clausen nama Rustina Jensen. Ayo kau isu put nama sesat Yesus mengenai nasut. Meuna tsauna minak imatut kalumma pinga otsa petlang na ugunung amarsunnat sasako aqau femse singonneun nak unamme fiisussaava attaavaru kiessus sabatiu ba finaari ingerlattussaallu tis takku unamme sussat ullutulliuttun maqa inissiffit inissinniuffissanut tamamme inissaarni kuupput uani Yesus angada nikottai utson nikotimma Aksan nummut kiimimut utsotsoqqinniarlu aallartoqqinniarlumit iliusoqamnerunissaat Tekorlorsinnaawa taa issaakko imma aqagummut Piarersekennerluni arsartut Timimikkut qano Akuo tämä on suomeksi maassamissa tekohtona kasvunassa. Se on tässä tässä idänkö tässä kom tekosina idäkädessä maok Camille Mason. Tässä etäisin kommetti. Usi tämä suuna meni kuput amado kio näpäjä suuna missä kannetikke itsekaffin minne sungeisen näyni kuistan amma se kotuda saa timi mut tässä tämä suun nappo. Sen ukua sisimiuni amma tässä me asannumme ingertetsinumme kojanattumme pyytsinuringi mitä aina kattattu iso kaffimme unamme jo annoit amma ingertetetun nikuramikki tässä on etsimme maa ahtaitsimut unamme daattasimme seppu ukua kiimimpi arassa etsinedu. Uni kasih tesa kisah sini angkara niku sertai tes Andrea kami ku Andrea Halman pasal sertin rapok tawa ku angkara niku tay anja anamik Christ ya penuh di konvol tawa do Andrea Halman taku tesa kami ku rapok taku freski usoh susabut tesa masak. So nama nak angin angwak asat sok, makcik nama pay sabut, kikut asamik asat sekasen asuk kikut so, asat suisik asat sekasen asut, kurang nengda saya komit biar senam minne asap, saya susi yang mina minak anangin nisa, tesemik nerungrap Yesus asat pisasi ayam ikut. Akak kat kukuna sekian anda suka sahaja sama siomu apa tak pedak pingit sotin ni amni saya sotu nama sungguh saya suka kami dah insin ni amma dah ukir tak terpenting wah insin apa tu semua saya biar senang min terstah bahsuin nampu ini esok aku saya suci surya cimin ni nampin aku senang semin suka susam ni ujak tu saya kaput. Tämä on perjaksimma. Ennen tullut pak, ujat tottu uoni isot sitsoja tannumme. Eli jos kaptisit, uoni tottaa reikket kiesessi. Unemmisesti, unemmisemi assa, ketän ja noin tänne.
sukkasuumik saasusinik video sa kapatid tapu tusani sukkasuumik modi chingo nikinga sa kadisang batistan sa kop piyas mo kung tapa kapta ang masasuri namin sa kop puku kiesa sa mga ma kure niya top tay Ikiyo ka tigil si kunitin niya tayo kasi wad inumi-inum mo suka sa usul si kangaro ya sakin mata Ikiyo na kanyay kunay sa suizok ay umatok suyro to sa saman Dahil na sanimut ni kakatsingit tamno tayo at tamno kisingan ni Aksa mo kisas si sokap tilo Taklo na kakatsingit patlit tamno sa kisa kaya kapsis saman Sir Komer Asamik atlatsikat sengok sama put Morin atlatsitoriwat Mikol Paulsen Amaun Elik Mela Titamna ugisigani Asamik atlatsitiropok Inusitu angu danna Ava danilu Malnekut Camilla Mason Sileta tungani Samia tungani Kakkanilu Nivi Silesen Davalu Lopiata tungani Han er Nielsen Kleist. Han slår til put. Den er over put. Og så slår sig over put. Tre meter. Han er Nielsen Kleist. Jeg begynder nært at sende rammet. Ja, jeg er Pekke Jørgensen. Det er der bedre, du gør en sidste mål. Mae'n dweud eich o'r llabed. Mae'n sôn ti'n tar o bwll Camilla Mason, gysi e, ni fi fflwy mwt, e o'n nad o sy'n dang y tymig. Iesus i mi, sy'n dweud ni. Mae'n llar ti bwrt Tenia Christiansen, gan i bilwng o'r gwsyn wyle, da wedi dod o'r bydd dwi'n gan i Anya Halman. Da ti dan nhw gyllyn gan i. Sinan itu, dan Sufian Wak Fredriksen, sesia Jodning Sip, amat itu sedang mau sinan ni. Ivan Holm, asal si Enawat, saya ko siumat pesisik. Kita cari apa pun, sini. Mungkin apa sih yang kau mikit? Amma, kita sanaan siumu suka siumik. Muka aga Petrusen lupat tapa simas tu nana karo kisian saya komen si tu final ni. Ni biar canggih satu ayat ni tu canggih tu napa. Nama ni tu siudian ni un. Ni bi asat ayat ni nesaya tu dah kedua ni kuwa isat satu ayat pun tu kasar canggih ni. Mau kisahkan ini, nak agak pitosin bila. Jadi mana kan ni, tu nak pok. Warna jauh nama nama esok cerita, siuk sok esok cerita. Nak agak pitosin lipat. Ah, pitosin lipat, ya. Itnol, ni tu pinggir sungai, ni salah sud. Kaffe, de måtte nede i putt, og ni, ni vil si det sånn, du må bruke en gjerne, nå kan jeg ikke på et pittro som løper til, så kan jeg si meg må, så kan jeg ikke du, mener så hos om det er vi en rapport, det kan du, ikke jo nå, Kleist Haugård, straffe bort, jeg satt til tilfølgende du, og nå må jeg nede i til å føde, Anja Hallmann, Så jeg kom med Tjermus og Kasumik, Amma, Camilla Madsen. Vi flyb, og så bare... Den her Christiansen i det mod. Det var en af holden ham. Så kan man ringe til, der var der ved så. Det var en af der, der gik godt fingers op bag.
ini sakat tuat situ ni mal mana sih ada lop ini dah nak tatap tu. Ya. Kesel ni asal kau dah cium. Mal mana ni umen atau siapa sih tatap tu? At sen går den bedre for Saus, så jeg kontra med. Og der så inget job, at Maura Snav og Gisar Engel, der går i så tinget sådan, så der må det må være der, at der ikke måtte, der gik et tøt. Så tinget jeg så er det ikke. Jeg er det ikke sådan nær på. Det er ikke, det er sådan lige, at det er tøt op i dag. Absolut. Mon mene kun net pakkas daan. Treet, minuut stets mange ingen talsit. Tre nå det unge treet. Ja. Amma, i givende Kajst Havgaard, så er med, du har en lille smænderende. Bøder for sin, at der slår bare. 3-2. Jesus spørger for sig selv ribut. Anne-Sophie Engvark Frederiksen. Anja, stammer og klæden til den nye tøde op. Sjæmme. Du er til nu. 3 meter kast. Du må det lidt på slags med vand. Du nyser noget om at slave nabot. Vi så til tøjene. Vi så til tøjene og der er så på. Hvad med du med? Anja Hallmann. Jesus uenig. Hun er min om mig. Så jeg synes, at jeg er slange der. I så meget ting, så tit. Nu der er jo nok også, at ingen sæk, at der er det meget, så bare til på mod. Timing i bifi simmel, at gå ind i simmel. Så er vi sammen nok, det er dårlig. Tak, god. Så man kan tænke sig til, at jeg sender den i og op. Jeg ser mig sådan, at jeg har lagt til Sudan, når jeg så har mig der, hvor du forsvarer kan du ind i sinne, når jeg kunne tage dig ind. Jeg tænker over til, når jeg kan tage dig ind i sinne, når jeg så har det. Det går på Tanja Christiansen, i du mod i sinne, så kan jeg ramme det. Straffer du sænger til Jesus som ud, så kan jeg du. Så siger Jordan Ingsib, og så til Oslo. Der får man simpelthen bjerde sig der bog. Og det er lige oppe i. Det er sådan, at jeg ind i sin liv, næsset ind i sædet, og der var du sovende med, at man bliver over til rap, så det er koncentreret næst sammen. I dag til at lide mig ham. Under min sang, når du er så fint i dag, at du er under min øje. Jeg kan så tage til at blive af os som en sang. Jeg Tämä ei sinä minä maa, kun nyt on nonna, kun en nousa sinne. Tämä ei sinä minä. Tässä on minä. Se on minä. Minä on syyssä saa sappo. On minä suu on noin, kenä sinä on. On minä oppa suu sanna, että minä. Ei ole sanna vaan saannissa. Tämä kun pingit sohtin, niin se ei. Se on mitä menikin saa, että minä kattua annamme. Så jeg kom med, så ser jeg vand. Emma, det er sådan, at jeg kom uden, så det er så ting andre ord, der var på. Og så, det er tit af, så er det godt, at han ikke
moderere jeg nisset. Pinge tørt. Ja, jeg kan sige, når jeg sin rasse til igen under 60 minutter, kan nok dermed ikke ret. Så det er sådan nisset ikke nok bare fordi nede i serien. Ja. Vi første dag, så jeg synes, at fyrsen er så meget at opstå. Mm. Vi fly, og så til så på morgenen. Jeg synes, at det er sygt, at det er et besøg. Amma, Rane Holm. Ja. Uden lige ved øvrigt, der er så ud til, meget under mig sådan om, Amma. Under mig sådan, der må jeg sige, at du har sat dig og taget til billedet, så Amma. Maka, der må der sige, at vi er i udløbninger, så siger man, så det finder det til så, at jeg er der min. Jeg kan synes, at jeg fik dem at bare nu 60 minutter til Aksakataren i går. Hvis jeg så har kogt, det kunne sådan noget på, at sige Aksakataren på. Jamen, og det er sådan noget med mig, så jeg kom ud. Så vi gik dør som, så jeg synes, at jeg så til tør på. Ja. Uden i sin nat, du sagde sin nat, giv sig så mye bare med på nu i grønvåren i så til så. På nu kommer du i så til så. På nu skader fra mig min ikke, at jeg under min om det er så til på ham. Og jeg nok på, der er nok ganger jeg tog så under min sagt tung og kæsindang. Det er så kommer på jeg sagt. Mani, en af tinni, når jeg så om besat en gang lidt om, en gang nu til divis, der er en af bine gode mjøk. Ja, og kom der er nok, som bjerg er sammen i Ullukin Ullu. 3 meter. Så jeg kommer. Så jeg kommer, at Ullu er så sekundet. Und am Minimum, ich sag's ja, sind Nase zu. Gesehen, das Motorrad ja kaputt, damals ist es so schön. Da war für sie mit dem Schlüssel, da wurde es die Kurve für den Namen. Und es ist ein bisschen ein paar andere Idioten, ein Gerät Motorrad. Når jeg gik noget bare fordi det er sin nævog. Ja. Det kommer så ikke med det sådan i mig. Jeg så kog, så mange ting så ting er slået til ting af mig. Under misser mig. Jeg så søge søge. Nikke sit slået slået. I det også ret der er dog. Det er sådan det. Jeg tror du har sagt det til. Ja. Der så synes jeg ikke mig. Sivi sunna ro sokte sene pisak siya sin nami kama tomerit una napayangin sa tesu na tingot pisak si suching sin nami. Ibero kumela, stam na ugisian ni, tiki si mana ringit tok, tiki na kapok. Kini, nisan ni, suwa dungan ni. Men i sagt, hvis jeg så med, at der får så, at man så til at blive bundt ned i træ. Men det er trætning af, at man ikke går det, men jeg synes, at man ikke slår bundt. Så jeg kommer ud, og så ser jeg bundt. Amma jo mye hvis du ikke. Det vil si, det er sin nipp til den og gillingen på Bøduk Møller. Du nye var. Jeg ser så ut som bjerg så mange inn at det er så alt du. Ja. Ikke jone. Straffer Ritter Bok. Kleist Haugård. Amma du er så til du. 4-9. Så har vi til Høbinge, så ligger så til Søvåg nummer 9, i Geomax Size Højgaard.
Jensen. Det rykker det opp, de ser, når vi flyr Assoppa. Regi Ultik. Ja, så Kaput. Bifalmål. Tone Kristiansen. Standard kyllä niitä passeisiin nukäkä. Sotsin rassimo. Sinne se kommi pannaan nyt suomi kuuni. Sen jää. Hoa kangelta aina se pienguinne sen jopa muodittain. 14-5. Sådan noget gældsingerne for Ronaldo og Bo. Det er ikke Møller. Det kan ikke tage om i hjerte. Så er kun en til masse med Pippa Lukk Møller. Det er vok. Kinger sin op, det er der. Ja. Det er sådan en meget dyrende nationalisation, der putter ned i pinget tårt til sin Europa. Så så ret der fire med kit. Synge jo så er det også noget, du må bizarre rappe slange til mig. Ja, hende sin et til. Det er meget. Så nu må du ikke bare slette ret der, der er rappet. Der går syv af fingre, du ind i sæt. Det er min bizarre gang, så hun er med mig, hun er misset sig af fingre dem, så der er sådan en nyt, du er så sød, at jeg kan ind i sæbing af, så godt det. Ja. Og kan du godt tænke på sådan en nyt, der er god bizarre du sæb. 16-5 minutter, 20 vinger, jeg er ikke klar på. Så går sådan minutter at der som ikke nogle typ. Ja. Der må jeg sige, at jeg også bare der man engang nok. Så det er så på straffe. Så nu på så han er så fyring var Frederiksen. Han er Nielsen Kleist er på gang i anden. Det er det jeg tror er mjuk. Ma, ingen slags din nærse med sin nerve, hvor det nætter ni. Ja, hun er da ude at sige, at det skal være på siden mod Buddha Jattersen. Camilla Madsen straffer over bok i sin nye flyb, så bare. Sjøsigt Marsuk straffet i givende. Kleist Hågård, så tænne går det op bag. Ja. I ser, nu siger man, at Jesus. Måde dit til mine barn på sig, som er på der vi er i halmen. I så som er nu vi udlukker sit subjekten i mand af mig så er min. Gise mænd og satte der sin nær til der og kram. Du har også som er så i sier af sin. Ja. Sådan om, når vi satte ud til den fissa se pingi se mi sassi me sinna si vi sono pam ja ma pokki sassi ja sen natta en ja halman tenne kristian sinne mut ma ma sa to sopa kun ik sa ko amma se nousi se kala do passa tu mikä tätsen sukka som tu ne oikka me kuki se somme to sopa. Hanna, toppen der er jo. Ja, Hanna. Nielsen Kleist. Så til Tjok. Motorvej. Ja. At der swapper. Hanna med endnu sit tvang, og hvis jeg kan oppe på ham, kan du slutte, når jeg kan oppe hende og hjerte om det. Det er som med den der vinsel,
كيس سيكون أخصت مني بحلة للطاب تامي دلتي عمي إساكو أما أبسانك بسوي نمك هنا هنا نيلسن كايست أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان ال
imminut sasusinammi kiuqatiinna oppasilaramik tanna iluoqutiorpasikkamikku Julia Steinholt Pano P. Kronvold Anja Halman Pano Ulla Klaistimut Ulla Lu Unisak Adersuasu Ti minut pinggang sungai sudah meja tersebut. Siapa penawat? Kita semua tengah sana. Yesus simut. Ini apa? Senos kisingan mama. Kaka. Ikhlas libat. Kis mana kan itu ni nak seni isat cecok, kis isat dah seni tuh set. Team timeout seko, jadi sah. Sungguh saya sebut Camilla Jensen kan orang ni anda sok. Amelok tengok, amelok tengok. Amau nadi itu hati tak tapa ikut waktu saya nak langsung isun atau tak suni tanya seni fikir pesipat atau suak tu kita akan itu ila ni bi misilik tersebut ama imak tu sih. Vi kører lige en op i angrebet en Zagreb. Han er på playmaker. Pipaluk kommer ud. Du spiller den til Pipaluk. Hun spiller til mig og så kører vi russer bevægelse og så var klar på at komme på ydersiden over. Zagreb i går. Pipaluk, du er på center. Pipaluk kommer ud, du spiller den til hende. Hun spiller den til mig, så kører vi en russerbevægelse. Op, Camilla Jensen Nip. Rava Danna. Så synes jeg noget, gik ud til et afsætligt, i du har til at rette dig ret. Bakke der på sammenhængen, ikke? Fordi jeg synes ikke, chancen bliver net rette dig, når den er så tukket af sig, at minut Kingosliit istuatukaan saa susneagattaamik iluatsippassaamnagu. Taa Camilla Mason isumakatsingissummi kuani aallartittiniarlutik taa kattuivu saa kriipimi taatpallepäät. Tittannuo killingan ittunariarluu uusaskriinin. Pitannak, amma siumat. Kiesis saa susiruopkisia. Ini nak sudah amat dua tinggirat. Kiasi sudah pemicimik asal suraya satu pad. Kiasi. Ei myös me kun joo, kun me tulee tippaan. Iinä tyy elvä. Minut se tää sinne ngurppu. Mikä on tosi sommi. Anja Halman, Julia Steinholt. Nu bliver Grønvold under Klaas Timund, du er nødt til at slå, og lad os om, så tager det bare. Ja. Du synes så, at du slår den, du nødker mig op, nu bliver Grønvold under mod Erlange Tua, og så til Nisa. Ja. Under Bissarsen i morgen i dag. Han er jo så rammer, at det går bare sådan nær mig. En afslutning. Så tager det bare. Han er Nielsen Kleist, 22-12, til GSS, fordi bedre for sig rapporteri. Han er der gået, sit afslik på det der side, ikke kun. I meget, i så tætter jeg damen ind i, så kan tætter sådan her, helt sådan i, du er til slæb her på her. Hallo, Julia Steinholt, der tætter op, hvis jeg måtte net. Han går med i hvad? Der må jeg sådan en mig godt til udsluk, når man siger, Jesus, siger jeg godt, så er der på 22 år siden. Det ser jeg godt, og det er meget så godt. Når du nemlig når op, en mig godt, så er der bare, at der er så godt op, at
Nu ser man gärna att det går att syna upp när jag tycker man har Sitä avetin Israelu, inon Israel pingat tarar. Uana, Alex, silmi annat sinä, minua sinun nuorena.